Ja. Ja, den snupper linjen. Ja, den sidder på linjen. Nu kommer der sådan et. Så er det et mere. Og så tredje træk. Og sådan et kamp mod Petkovic. Ganske interessant opgør, det kunne gå hen og blive. Jeg ikke love noget, men skal nok vende tilbage, når der er mere nyt om det. Ja, den første er så en Kagens største chance indtil nu. Jeg er ikke sikker på, at hun står med så gode muligheder i år. Nå, det bliver på linjen, og det er 4-0 Will. Ja, Petkovic i en eventuel kvartfinale kan også blive en rigtig vanskelig kamp. Så stærk ud mod Vinci i dag. Petkovic 2-1 i sæt, der er 4-1 i fjerde. Hvad skal man så næsten gøre? Hun er over det hele, Serena. Det går der altså Rinka, og godt at se, hun tvivler på, at nogle Jylland-spillere kan slå Caroline og Serena. Og det gælder sådan set også herrespillere i højre rækker. Ja, godt altså Rinka. Positivt parti fra hvem der skulle besejre Serena. Nu er den her kamp selvfølgelig ikke slut endnu, men holder hun det niveau, hun har vist her i første sæt. Så sender hun sådan et forhånd afsted. Serena har simpelthen ikke power nok til at være med. Nej, var det godt af Serena. Sådan lukker man et sæt. Første sæt kan en af dem også, synes jeg. Lisicki, Petkovic. Og også Linar, selvom hun røg tidligt ud. Det er godt, altså en kan. Ja, hun er ikke uheldig der, Serena. Det er faktisk rigtig. Ja, så kommer den der cross forhånd igen. Det går der så en kan. Aggressivt holder trykket. Den er med 6-3-6-1 i finalen. Nå, den sidder indenfor, det er godt slået, altså den kan.
Ja, den bliver indenfor. Godt fuldt op af Serena. Nej, det tager jo altså ikke. Ja, det er et super point. Det er skrabserne flugtning ind. Sindssygt god retur af Serena. Og så den der. Hun er på vej i den anden retning. Altså ikke. Det er godt, altså han kan. Ja, han bliver dømt ud. Den havde jeg nok taget en challenge på. Ja. Nej, den overruller hun. Vores svenske stoledommer. Ja, det bliver lidt for pat. Moja, hun er stærk lige nu. Serena Williams. Prøv at få det her afgjort i 2 sæt, Serena Williams. Ja, det er godt. Ja. Ja. Ja, så går den ikke længere for Azarenka. Det er slag. Og så er det fra Serena. Så er et mere. Så den strækker lige armen nu. Ja, en mere. Så finder hun den forhåndsvinkel igen. Det er ja, den kan hun ikke komme ordentligt op til. Ja, hun hænger på lidt endnu. Altså, den kan super.
Ja, hun holder sin serv, og så Azarenka fra 0 for... Og så kom. Jeg tror, en sketchersprang. Det er så også uheldigt. Ja. Ja. Skal hun håbe, hun ikke finder servekanonen frem nu, Serena Williams. Det er Azarenka, det er anden serv, og det er breakbolt. Ja, den bliver indenfor. Og så kommer knytnæven også fra vidt. Vigtigt point, der kommer her. Ej, var det godt af Serena. Det er faktisk ikke her, hun giver Serena et par nemme point. Det er godt af Serena. 40-0. Ja, det er godt af Serena. Det er godt, altså han kan finde pladsen i Serena. Ja, det er tungt spillet af Serena, fremragende tennis. Og så er det okay. Nej, var det godt. Fremragende slået. Igen, hun forærer noget væk nu. Hvideruseren, når hun har muligheden her. Nej, var det godt af Serena. Fantastisk spillet. Begynder det at ligne noget. Det er eminent på det tidspunkt. Lad os se, hvad hun finder på, Serena. Nej, var det godt. Tung anden serv. Der skal det lykkes for Serena Williams nu. Den går udenfor, og så slutter det. Denne gang kan hun ikke redde stormen af Azarenka, og Serena Williams er klar til fjerde runde efter en kamp, der udviklede sig til noget af drama efter det lignede en rundbarbering af Azarenka. 6-1, 7-6. Så er det med kampen mellem Jo-Wilfried Tsonga og Fernando Verdasco. Men inden de kommer på banen, der kan godt lige gå